Nu skulle den her planlødkasse faktisk have været udenfor i dag, men jeg fik lige lyst til at lave noget andet, fordi at i dag så har jeg lavet en hyldevær. Lidt mere særpræget end det jeg plejer at gøre, fordi at den ser så sådan her ud. Og det er en idé, som jeg har gået og rodet med længe. Ikke lige sådan helt som den her ser ud, men det var fordi, at jeg havde lige noget træ til at lægge, som passer med at lave en, der er i det her mål, som den er. Fordi den er 50 cm lang, og så er den sådan 20 cm dyb. Og nu er den godt nok helt rå og ufærdig. Jeg har kun bare lige samlet den med nogle enkelte skruer lige for at se, hvordan at, det ser ud. Og det er faktisk blevet rigtig godt, fordi i lang tid så har jeg gået og rodet med at lave sådan en åben hyldeknægt, eller bæring, eller hvad man skal kalde dem der. Og det er faktisk blevet rigtig godt det her. Så nu skal den skilles her igen, og slibes, og alle mulige sjove ting og sager, og rundes af på kanterne det hele. Og så inden så længe, så er den klar til salg. Og det var det, jeg var fortælle dig.